Hallo og velkommen til Norges største nomadelager. Hva du ute etter I dag? Halla kjompis. Jeg ute etter en splitter ny nomadedragt. Der har du kommet til rigtigt sted. Hvad det hovedsageligt du har tænkt til at bruge nomadedragten til? Jeg kommer I stor grad til at bruge nomadedrakten for sidelengs seksuel omgang. Wow, du klæder virkelig den rollen. Se, her kommer vor fineste nomadedragt op fra gulvet. Og det har vi den. Den ikke fabelagtig? Dette strålende arbeid, min følgesvenn. Tror du jeg kan ta den på akkurat nå? Ja, as. Bare hiv på D-dressen. Pot hende I hvad, så kaster jeg den over D. Når den på, hop op og ned for at tjekke, at den sitter bra.